Yo, what up boys and girls, og velkommen til den her YouTube-video her, hvor vi i dag kigger nærmere på FNCS Open Tournament Highlights. FNCS har startet den her weekend her, og vi startede rigtig, rigtig godt ud med at kvalde gennem Opens uden de helt store problemer. Vi havde nogle gode games, nogle knap så gode games, hvor vi kogte en lille smule, vi lavede en lille smule fejl, men vi havde stadigvæk en del rigtig, rigtig gode endgames, så det er en rigtig, rigtig fed video der i dag. Jeg kommer til at streame alle FNCS, hvad skal man sige, både opens og kvartfinaler, semifinaler og finaler hele ugen. Hvis vi selv er med, så selvfølgelig mit POV. Hvis I ikke selv er med, så ser jeg nogle andre til et lille viewerparty. Så hvis I mangler i stedet hvor I kan følge med i FNCS den her måned her, så er det altså inde på min Twitch-kanal, twitch.tv/shrule. Jeg håber, vi ses derinde i hvert fald, hvis der er nogen af jer, der godt kunne tænke jer at følge med. Ellers så, hvis I kun er YouTube-frogs og I ser med herinde, så må I meget gerne smide et like på den her video. Sub gerne ned under, hvis I kunne tænke jer at få notifikationer på de næste videoer, der kommer. Brug gerne kode shrule i itemshoppen, det støtter en hel del. Og nu når vi snakker om støtter, så er jeg også sponsoreret af ExpressVPN. Så hvis der er nogen af jer, der står og mangler en verdensklasse til VPN derude til at kanal på en bed, eller til at komme ind og se noget Netflix eller noget i den stil, så kan I gå ned i description og så bruge mit link. Det støtter mig vanvittigt, vanvittigt meget. Men boys, nu kommer der FNCS Highlights U1 Opens lige nu. Bare se om I kan lande måske to blå eller et eller andet. Ja, vi er godt for blå. Jeg bruger hat. Der er en, der er fucking godt op. Jeg kan ikke tage de blå. Jeg har en shotgun oppe på blå. Vi er 6 mand blå, ja. Eller sådan noget. Jamen jeg kan ikke lande. 2 mand lande lidt af bagdøren. Jeg har et våben her. Her er der jeg. Jeg er død. Jeg har nok en. Der er 3 herinde. Jeg har en shotgun med. Der er en med en shotgun. Den anden sidder pickaxer. Han tjekker helt frit. Han har en shotgun. Han disconnected. Den har ikke. Slå op den anden. Han har ikke nogen våben. Nice! Hvorfor må man ikke kopiere navnet eller hvad? Nej. Det er Ronaldo, han var helt fucked i går. Så var det ikke det? Eller gik du i seng tidlig? Jeg gik i seng. Ronaldo, han fik at vide i går, at hans navn det var imod TOS, og han havde lige skiftet, så han kunne ikke flytte tilbage. Hvor havde skiftet han til? Han skiftet til NRG Clicks fan. Og tager højt her med os. Med din pepper. Pepper. De andre sidder bare oppe og holde i huset. Jeg sidder bare oppe i noget. Okay. Ingen kan holde. Jeg har bare jeg tror, du skal have mig op, inden den hold kommer. Det tror jeg også. Not good. Der er noget hvid i den, man kan godt droppe den. De er allerede på os. Den kan holde tilbage mod Vikings. Men er du helt fri? Fordi jeg har bounce. Ja, over på en bro. Over på Mews. Ja, jeg kommer. Jeg ser Mews. Så tror jeg bare, vi roterer ud der side nu. 110! Mews er inde. Jeg har dobbelt et fair. 100 stod. Nice. Kom ind. Jeg holder min. Plads. 100 stod. Over. Nice. Over jer. Den sidste. Er her. Jeg er på ham. Hold mig lige, Nus. Jeg kommer. Læg ham. Over. Her. Gammel hold, de prøver at skyde. Skyder plads. Min væg. Lækker så meget, dyb. Han kommer mig nu. Kan I hakke ned, måske? Ja, jeg kan da løbe. Jamen det er umuligt, han cranker bare ham, og vi skal hakke ned. Ja, jeg har kun ham ned her. Syn, kan du klar? Kom. Ja. Han er nede. Ja. Kom op. Fire, skrækket sted. Nej, sindssygt. Skal lige chill. Headshot snipet! Nice. Nice, dude. Han går bare ned med ham. Lad den. Ja. Sidder lige på dig, Mads. De dippede bare. Hvor er han lukket? Han er her. Bare byg på ham. Fik zonen, gå tilbage. Kom tilbage. Okay. Sørg for at fik fra det SMS. Ja, jeg skal bruge dem alle sammen. Nice, perfekt. Perfekt. Bare kom tilbage nu. Ja, jeg er 5-5 nu, basically. Bare gå kæmpe. Jeg ved ikke, hvor meget vi connecter her. Jeg snakker connect. Jeg har connectet det også. Jo, vi connecter med det her også. Vi er ude. I ramper dem. Skud ud! Han skud ud! Der skal ud! 21 fall!
Vi er over dem, Jeg kom op, de har connectet os fucking godt nu. Bare kom op. Bare sørg for ikke at blive psykoet af dem. Herude også. Ja. Se dem her! Jeg tror godt, det kunne være... Nu sidder en sniper hernede, kan? Jeg har 60 af jer, hvis der er nogen, der har vanvittigt meget. Jeg har 166. Ja, jeg har 500 til jer, jeg har ingen af. Jeg kan lige split. Eller smule. Mads, split, split. Hvad så, hvad så? Split det her. Eller giv mig det. Tak. Hallo. Tak ud. Lige under os her, Mads. Hop, byg op, prøv at bygge op på os! Der er 20. Kom ned ind! 100 på en! Jeg ser ham nu. Lige her. 31 ude på ham. Her. Nice. Ja, men der var en lige her. Der var en lige her. Spæ ham, spæ ham, spæ ham. Jeg healer bare, så kommer jeg op. Jeg healer, så kommer jeg op igen. Der er en af dem, der er et liv. Kan du lige sige, at jeg er klar til at bounce? Ja, jeg kommer op, jeg kommer op. Vi fik zonen. Hvis I bare bounce sent over på det der, tror jeg. Eller der er en, der skal gå frem og gøre det. Jeg synes, at det er lige her, nu var lidt. De her sidder og går her og kigger efter snipes på mig. Yep. Okay. Jeg prøver lige lidt big på det der. Vi skal bare have den clean ud. Hernede, de bygger frem nu. Vi skal på den der bounce. Her. Vent, vent, vi kan triple spring noget wood her. Ja, vi kan ikke, jeg bliver nødt til at være foran. Det er fint, prøve på den. Nå, her. Jeg er klar. Ja, bare fyr. Ja. Dude, jeg tror, jeg bouncer over på det her, så bygger op. Ja, det er fint. Ja, det bouncer os langt ud. Langt ud i orden. 110 på en her! Et fodboldskin! Nice. Jeg har bounces til os, hvis der er med os. Jeg bruger ikke ret meget max på lige at... Ja, kommer. Ja. Kommer ham. Bouncer her! Gratis skills! Jeg skal lige op her. Ja. Okay. Det lagger virkelig meget. Det lagger virkelig meget. Jeg har ikke hard mats. Jeg bygger frem. Jeg bygger frem på alt mit hard. Jeg har mange hard. Jeg står herovre. Folk, kommer løvende ind ude i zonen her. Her, skulle du se dem her? Jeg ser dem. Tag ved! Dem her, de er en hobby. Jeg sørger for at blive fremme. Dem her nede, de fatter heller ingenting. Vi kan sgu triple spray her, de er helt sucked. Ja, så er det ikke. Jeg går lige op. Her, ham her, han er fucked lige her. Ja, jeg dropper spray. Ja, smider. Må jeg godt gå ned og... Jeg bouncer lidt frem. Hvem er det, der skyder ned? Jeg bouncer frem og bygger op. Jeg står på dig. Jeg ser. Kom lidt længere op. En eller anden over mig. Er det jer? Det er mig, det er mig. Dem her, de kommer til at være låget. Nice, jeg ser. Jeg tager det ikke på ham. 100. Nice, men jeg skal lige snakke på refill her. Tag vid på en af dem. Død, på matchen. Oh. Der er voldt mange mats, de behøver ikke at lave noget sygt. Okay, jeg kom op. Jeg er hele vejen op. Det er hurtigt her. Pop minis, går jeg nok ned igen. Jeg tror bare, jeg går ned. Jeg har 2,5 på alt. Ja, det er fint, jeg bliver op så. Jeg har ikke rigtig mats, dog. Jamen, så kom. Det er godt. Det er fint. Den lyder samme vej. Kinde på noget. Jeg har 500 wood. Spray det her, spray dem her. Han er solo, træd hvid her. Dem her, de er virkelig low. Fald ned. Bliv op. De prøver at gå for den. Nej, vi er good. Her. Jeg begynder at gå lidt ned ad ark. Ja, det er fint. Her, bassezonen, helt fucked. 30, 101 liv på ham der. Nice. Mig, der er RPG, okay? Ja. Her. Cracket ham, Mills. 115 på dem, alle dem dernede. Nice. Jeg prøver, jeg er dobbelt lidt foran dem her. 31 ude på ham der. Han er så low. Hvor er de sidste, få ham. Vi skal få ham, han kommer her. Protect, peace. Død, nice. Hold det okay, det der. Ja, der var ikke nogen, der tjekker direkte noget. Jeg popper glider højt. Jo, der er solgt. Der er nogen solgt. Der er kun et hold, du. Jeg tjekker pladsen. Der er en, der kan tjekke lyske og bare ud. Hvor er pleasant? Jeg ved ikke, hvad de laver. De her, de lander på en sløb.
Plæsten, der er en, der... Jeg går bare mod whisky. Jeg kan ikke se plæsten. Jeg kan ikke se nogen. Jo, der er plæsten. Der er plæsten. Jeg lander whisky. Okay, må tage. Jamen, det jeg lander helt herover. Jamen, jeg lander bare på malerbord, eller hvad fanden det er. Jeg lander over i den anden side med os. Yes, ja. De er på mig! Jeg ved ikke, på mig, jeg vil ikke mobile. Det kan jeg ikke. Kom ind til 29. Jeg bliver bare presset væk. Det er fint, jeg tror de er kun lige her to. Jeg er også løbet. Jeg løber ind. Jeg er død. 100 på en! Et liv nok! Nej. Jeg er 100 på en anden! 92, ned på finishen! Jeg ved ikke lige... Han er på mig. Boxet. Kom op, Nils. Kom op. Du kom op. Der er en gaske hernede. Jeg kan godt tage dø. Nej, kom bare. Du skal helt op. Jeg holder. Ja, jeg sprayed dem, du sprayed jer nedefra. Jeg skal have minis. Der er metal her. Der er lidt. Jeg skal have minis. Der er minis på mig, kom. Hvad spørger du, der mangler væk her? Kommer, jeg mangler alt. Okay, vi har en ny zone. Hvor er der big splashes, minis? Jamen, det, jeg holder det. Nå. No. Du vil holde en af tingene, altså. Ja, bare giv mig et eller andet. Ja, det er godt. Big. Okay. Er der noget, jeg skal tage? Jeg har 0 metal. Du kan få halvdelen af mæk, hvis der er. Gå lige op i vores gamle base her. Mash, jeg har droppet dig om mækket, hvis du når at poppe det. Der er floppers, en flop. Jeg har taget den. Spis den flop, Mash. Okay. Ja, det er kun en enkelt, der har det. Jeg har en mini. Er der ikke mere loot? Der er brick her, wood. Nej, hvis du ikke kan rotere sådan. Jeg ved det godt, Sjul. Nej, jeg begynder at sætte rotate op her. Jeg tror, vi kan rotere halv free med sand her. Jeg tror ikke, det er sådan. Jeg tror gerne, jeg bare løber. Du kan lige ikke komme helt vejen ind. Nej, fordi det går ned ad bakke. Okay. Det gør det ikke, men jeg løber bare. Ja. Jeg kommer til at rykke en bouncer der. Er I klar på det? Ja. Lidt fra dig, du. Kom ind på 100. Nice. Jeg er bouncer, du. Fordi vi ser i... Ja. Jeg kommer til at rykke en bouncer mere herfra, tror jeg. Er I klar? Yep, så. Lander på dem her. Vi har kinda high herfra. Vi har high, den er floor. Vi har high, dreng. Vi er high. Ja. Skyld til mig. Skal nok. Så skal I bygge lidt op. Ja, jeg har bygget op. Jeg har virkelig ikke særlig mange tal, men... Prøv at se modsat. Skal bag os. Se modsat, fordi de er virkelig højt op. Ja, jeg ser. Her, Mads, skal du have alle dine tal? Ja, jeg er splittet, og rigtig mange hårdmats. Rigtig mange hårdmats. Hernede, okay, jeg ser. Vi er en bouncer ikke væk for at blive taget, hvis den. Vi puller den. Yep. Så vi skal op. Ja, yep, vi skal op af. For vi er en af bookermåder, der vi skal. Jeg ved heller ikke, hvad snakker om. Det er vores. Her. Det er ikke bare en op. Bare gør den billig. Yep. Jeg kigger bare den måde. Ja, det er fint. Jeg sørger bare lige for, at de ikke bouncer. Bouncers over fra den anden side, burde vi kigge efter. Det burde være free kills. 100 ben af dem. Jeg prøver at gå efter hovedet, så er det meget godt. Det er fint. Jeg kommer op. Kan vi blive skudt ned, Asun? Nej. De er dobbelt. Og vær klar til at kigge over fra den anden side af lige med. De kommer. De sidder kun og kigger med sniper. Bare lige chill lidt. Ja, men det handler vældig så godt. Han skal bevæge sig lige med, så kan han ikke gøre noget. Bounce på det der. Værste. 30 crack. Der kommer flere. Prøv at se ham her, Så. Crack! Lidt til nice. Tag frem af, jeg har ikke noget mat. Frem. Jeg bouncer. Jeg bruger en bounce. Ja, det er fint. Tre læser. Ja, nice. Jeg har 200 mats. Nice, chiller. Hvor den er? Bouncers! RPG'en er herude. Vi skal længe op igen. Fokuser den her RPG. Den var hernede eller sted. Jeg har kun 5 sager. Hold ved her! Ham der! Tangled! Nice. Lige ved med at komme frem med. Bounce herude. Der er 60 lyd på ham der. Nice. Valentine skin. Ja, så er det. Byg op her! Hvor er den der begi her? Jeg har 9 af jer at skyde, boys. En af. Kan du splitte? Jeg splitter den. Nice. Yep. Knocked up. Nice, hvor? Nice, i zonen, eller hvad? Ja, jeg er i zonen eller sådan. Ja, helt fint. Du får bare siphon for det. Vi skal ned og have match. En ude i zonen, der. Lige fremme med match. Lige fremme med match. Den her måske. Jeg har 6 match i total nu. Og gå frem lige og split match, måske.
Så mange. Jamen, det er mest af duer. Jeg chiller bare fremme lige nu. Ja, jeg sidder også. RPG'en var hernede et sted. Her. Men de er langt nede af RPG'en. Ja, jeg ser. Ja, jeg har fået ud. Jeg har fået ud til bygget. 36. Jeg har ikke noget homie, ikke noget homie. Ja, lige under os. Det der skinner low, det der skinner low, jeg står oppe lige på flækken. Der var også lidt nede. Hvor er der syg? Jeg kommer op, connector. Og så får vi postet det der. Nice. Jeg popper big lead. Du skal ikke også gå ned. Nej, ah, jeg er ikke nede. Jeg er på dig. Det er nede på mig der. Okay. Oh, sorry. Godt på med, jeg skal lige poppe big. Jeg skal lige poppe big. Gå ned, Mavs. Gå ned. Det er snart fire op. Vi er alle sammen på samme læge nu. Jeg kunne ikke rigtig blive op. Jeg har ikke rejst. Spæt det her fremme. Der sidder nogen derinde. Vi fik op her. Bounce. Han er så low. Gør det. Du. Jeg tror, jeg kan få de match der, måske. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har 6 spils nu. 6 spils. Ja, her, Abigen! Abigen er hernede! Abigen blev ikke samlet op! Fint, byg frem eller andet. Jeg har 500 match, 500 match. Jeg flyder til en eller anden. Ja, lige skimmer, fordi jeg har 0 bills. Ja, jeg dobbelt nu. Nice. Jeg dobbelt lidt noget med os på så. Ja, det gør det godt. Spiller mod... Den spiller op ad bjerg. Du skal ikke gå meget længere ned. Spil dig selv. Jeg har 10 A'er. Vi går ned. 30! Jeg har 10 her, jeg har 10 her. Jeg har 24, men jeg kan ikke give noget. Okay, et liv her! Nice. En du! Fri her! Et liv her! Han har floppers herude. Nice! I burde have den, det var den sidste skrive. Nice, boys. Hvor mange er der tilbage i skjulen? 3! Jeg sørger for at nakke triven. Ja, det er triven. Nej, det er... Vent, hvad det er? Jeg gik op. Ja, kom op til Mads. Okay, du har 5 splash til... Eller 8 splash til healer. Hvis I har match til healer. Jeg har 1 build. Mavs har match stadigvæk. Mavs, bliv ved med at blive fremad. De kommer til at prøve at... De kommer til at gå op. Nice! Heal up. Ja, det er godt. Bare løb væk. Længere væk. Du kan godt vinde. Okay. Jeg løber dem frem, han ved hvor du er. En knocked. Du fik den anden. Og vi med spam splash, så popper den bandage. Nice boys. Fucking godt, man. Fuck, man, jeg er miscalculated der. Yep, vi holder dirty. Bare... Jeg tror vi tripler blå. Triple lås, så prøver jeg at se, om vi kan komme ud og svømme, og se, om vi kan komme ud af sydsiden. En af dem lander mast med en sniper, kan? Jeg prøver, om det er. Lander på det der shotgun, da. Er vi ikke bare ude at svømme, og så bare mod retail? Så de er blevet skudt ned igen. Jeg tror bare, vi skal kigge på dem. 32! To tager ned igen! Ham til venstre! Jeg kan blive spæde nu. Det er nok selv, du kan search. Marker er der også. Jeg har 300. Han er ikke knocket endnu. Jeg er stadigvæk begge to. De er begge to hvide, så. Hans marker er stadig, han er også hvid. Old two blå, okay. Jeg har også mange. Ja. Her, smid 300 af jer, eller miniskud eller. Jeg dropper de nær, jeg fik lige fucking miniskud. Old tube blå igen. Det er tør for hvid, du. Nice. Bum. Nice, Mavs. Mavs, kom. Ikke så langt. Jeg løber derovre. Du bounce. Ja, jeg bounce. Nice, dude. Jeg kommer ind i stedet. Okay, ja, dem over os har RPG. Jeg har bygget for dig, ikke bygget mere, Sule. Vi kommer ikke til at kunne lave noget. Bare i CIFA her nu. Med RPG's. Bare basically
Ja, det er kun kælsen. Så. Ja, det var. Ja, lige hvad det var. Over os, eller hvad? Ja. Skal vi spray nu? Nej, fuck, fuck, bare lade være. Nej, det er metal. Der sidder et hånd lige ved mig, nordøst. Prøv at se. Prøv at spille. Ser det. Der er så mange på vores væg, men vi sidder virkelig dårligt her nu. Vi skal bare kunne gå en op. Bare gå en op, måske. Nej, der sidder nogen. Prøv at se. Så kan man lave det. Ja, så får vi virkelig bare ind på Mads' sejklæder. Jeg sætter mig lige et bare ind på. Vi må lige gøre det. Vi sidder ved den. Vi står ved siden af en trappe, ikke? Og skyder den. Vi er ikke god til noget. Her på, stå. Das. Jeg åbner for dig. Der er en lige her. Men det kan ikke rigtig godt. Virkelig bare sidde i samme bot. Lige os. Der er et helt hold her. Ja, det er lidt. Pas på. Prøv at tage den. Du. Kom her, kom her. Det er vores, det her. Der er en helt åbent væg her, kom! Okay, kom her. Du må ikke åbne på noget, stop med åbent. Okay, jeg skal lige finde vej her. Ja, ja, så. Men oppe i den her vej. Ruller den ikke lidt ud her, så vi kan komme rundt til venstre om den, Flash. Vi har bounces. Jeg tror, vi skal på mig. Og så ud den af mig, fordi jeg tror, jeg virkelig ikke kan komme nogen rand. Hvad vil du op af, eller hvad så? Hvad du? Bare lad ham. Pas på din ryg. Pas på, de kommer til at gå. Jeg ved det godt. Er I klar til at løbe over? Jeg løber over. Ja, så. Han kommer til at bounce. Er I klar til at bounce? Ja. Han bliver spæde. Jeg tæller virkelig meget. Jeg popper en mini. Ja, jeg sad lige på maven. Jeg kommer nu. Jeg tager mig. Tager mig virkelig meget. Sorry, man. Det fucker den her. Jeg skal bruge mat snart. Kom, tag lige bag dig. Ja, jeg har det. Kom med mig. Vær på mig. Giv en 100, nu lukker den. Selv til skimmel 100. Lige skær på mig. Kom her. Kom, vi skal stoppe her. Ja, jeg stikker. Jeg spiller flop for at finde dig lige nu. Jeg skal nok finde dig, du. Ja, altså, så langt. Jeg skal nok finde dig, Kom, du smasher så. Ja, prøv dig. Jeg bokser. Jeg kan ikke. Kun væk. Jeg har to kroner. Hurtigt. Hold op. Bum. Fuck det. Pas. Er det på mig? Nej, overhovedet ikke. Jeg bliver fuldstændig. Nej. Du kan bare spille til. Jeg sidder lige på nu. Jeg prøver nu. Husk, du har mange flops. Havde du flops? Over os. Jeg bliver nødt til bare at spille flops for at place. Jeg dropper helt ned. Ja. Jeg bliver så spøde. Nok en. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg har lavet mats. Ja, det er fint. Jeg spiller bare mine flops, det er nu dyrt. Han er død. Hvad står du her, mand? Dude, det var, at vi skulle være gået op i Edge der. Vi havde så ringet et læger, altså. Jeg ved ikke, om jeg bare lander hus. Nu ser jeg ikke nogen derude. Nej, den går jeg ud på. Du kan bare lande main. Jeg looter 5'eren, så går jeg ud houses. Jeg sad lige klar nu, siden du sagde, at der er mesh. Altså i metal. Nej. Er der noget inden, man kan bygge over på? Nej. Vi kommer til at være below i moving, der er der. Det er for mig. Nej, han kommer op. Vi havde ikke nogen bouncer. Nej. Jeg tror altså, jeg kommer ind nu. Okay, jeg kommer. Er du klar? Så er der. Er det jer, der bygger videre? Nej. Jeg går en op. Jeg tager bare en her. Lige den her. Jeg løber spæde bare. Hold den. Og så lige place den der kampen. Og lige en mere ud her. Jeg bruger tørn om mig selv. Please, what is this, du? Ja. De prøver at tage en væk her. Ja, sandt.
Hallo, Mikkel. Hallo, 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 hallo. Jamen, de er spæret ind. De er spæret om andre. 100. 50. En, no, et liv, et liv. Jeg er inde, jeg er inde. Pas på, de kommer bag os. Pas, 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 pas. Jeg får finishet. Finishet vores. Få taget væggene, få taget væggene. Bare heal op, bare spil jer selv og heal op. Jeg dør igennem min bonus. Spil jer selv og heal op. Jeg må til at heal. Det er fint, det er fint. Det er fint, det er fint. Det er fint, fuck, det er splashes der. Vi får noget loot, eller hvad? Nej, jeg er 12. Vi fik search til moving der, det var fucking godt det der. Nice. De er der stadig derinde, kan vi ikke bare rulle dem? Jo, det vil vi godt kunne. Ja, det er der. 12, 9. Okay. Jo, men vi kan få lootet. Men der er ikke rigtig noget loot, mate. De havde ingenting. Det er en start, det er en grøn af jer. Bare kom ud på mig, jeg sidder lidt så fint her. Tror jeg, hvor er en zone. Jeg har god match stadig. Det er fint nok, det er bare match, der skal have match. Hvad er her? Hvad mangler du? Jamen, jeg... Altså, det er mere til match. Jamen, det finder vi. Jeg har 200 brick, 400 metal stadig. Vil du kunne droppe en her, måske? Kom med din harpun. Kom med her. Kom, her. Prøv. Når de kommer frem med det her, okay? De har ikke set det endnu. Fik ham! Nice! Jeg holder. Få min. Kom se. Så nemt. Vi skal fucking bruge. Spil sammen. Få det fulde refresh der. For mig. Bare vær på min. Jeg er bare sidde på mig. Er I klar til at droppe ned her? Er I klar til at droppe ned? Yep. Jeg dropper meget. Ser dig. Jeg tror gerne, jeg vil droppe mere. Jeg tror det er fint. Jeg tror det er fint her. Jeg har brug for hard. Thomas. Ja, jeg har spillet, jeg kan. Super, jeg blev stående. Jeg blev stående. Chill. Kick high, Mash, hvis der. Jeg tror, vi kan få den. Jeg kan ikke op. De kringer mænden. Har I den, eller hvad? Nej, jeg har den ikke. Jeg kommer ned. Fuck det der. Få sjul. Jeg har lidt problemer her. Vi får dig, mate. Bare stop. Nice. Jeg er 9 bills nu, 9 bills. Jeg tror, I får at komme ind. 9 bills. 9 bills, er der en, der kan droppe mig et eller andet? Ja. Offer. Her, giv mig mat, så kan jeg tabe, hvis der. Hvis I dropper ned. Okay, det er fint, tak. Jeg ser. Vi er lige på dig. Jeg var langt ned. Yep. Virkelig langt ned. Yep, bare gå ind eller bare gå low, bare gå low. Nej, det er vand. Det kan være en pull-up også. Lige her, Mavs. For mig. Mig. Vi skal bruge noget. Et liv! Inde ved mig! Død! Død! Begge død! Alle død! Få lootet! Fik det hele! Jeg er nødt til at køre i bus. Ja, jeg kommer. Jeg har snart ikke flere mads. Jeg har så mange hår! Bare lad mig køre lidt frem! Jeg har to bøds. Ikke blok! Stop med blok! Jeg har to bøds. Her! Vi sidder på dig! Nej, okay, se zonen, please se zonen. Måske begynde at gå lidt opad, vi sidder dårligt her. Jeg poppede et mag. Nej, kom mig. Vi chiller lidt, det er så meget. Jeg popper det mag her. Jeg har kun wood. Og jeg bliver skudt af høje. Jeg har også kun wood. Kan vi claim low? Jeg dropper ned højre side low. Ja, jeg ser dig, vi har low. Mavs, kom med. Se om vi kan få den væk her. Nul match. Kom med. Ham her. Rullet. Nice. Jeg kan ikke få lootet. Jeg er langt frem. Jeg er low. I skal frem og tage for ham. Jeg har 500. Ja, jeg prøver bare at claim. Jeg har claimet low, men I skal frem. Jeg har 0 wood. 0 mats. 0 mats. Skyd bare vores low, drenge. Jeg ser. Jeg er ved at tabe. Jeg skal lige. Bas. Stadig væk. Han er lige her. Jeg skal få big. Han er et liv. Jeg har ikke mats. Han er inde i zonen. I top 3. Bas. Nice moves. Det er også mod dem, tror jeg. Yep. Jeg er mod dem. 100! Skid på dem. Nice, jeg healer. Jeg prøver på at gøre. Jeg har ikke flere matches. Det er fint. Ud og spray. I skal prøve bare bloom fight i. Skid på ham der. Full charge til skid på en match. NT, drenge. Fucking godt game, dog. Fucking godt, det der. Ej, der er nogen, der lander herude af. Jeg bliver nødt til at gå tilbage. Vent, hallo? Ja, er der nogen, der en curl, eller? Ja, der hænger nogen highlight. De var på vej mod Shark, men de så det jo frit med os. Ja. Oh. Fuck nu. Kom herud til mig, vi skal nok finde loot til dig. Med game crasher. Min ult, eller? Ja, crasher. Okay, der er nogen på støbøren, jeg prøver at fight dem.
Ja, yeah, I guess vi bare skal ud i en ny, right? Ja, 100%. Stop med at være pussies, tag fighten. Kom så, jeg kan 50-50. Så tror jeg bare, de skal være glade for, fordi jeg fandt skulle ind til mig bare. Jeg havde åbnet lige en lille lever. Så jeg kan se rotation. Vi fik nice, op, op. Nej, vi sidder jo 1 km over os. Fald den her lort her. Så vi kan se, hvad der sker på den side her. Vi er ikke på noget, så vi killer, så batter den. Han død! Her, vi kan spille! Jeg har den. Kom ind, tak. Lille attack, måske. Fik vi noget? Fik en tak. Hvad er det? Sniper, burde kigge efter øst. Vi vil helst sniper, men så kan vi lige dit ramp. Har I ikke begge sniper? Altså, de sidder sådan og overpeaker og helt vildt. Mavs, gå over og kigge med sniper mod hegnet. Fuck, altså vi er ikke. Sagtens nok en dag. Vi skal bare chill. Jeg går til legit bare tilbage. Der kommer sikkert nogen, der prøver at gå en død. Ja, det er ikke godt. Ja, fuck det er det. Jeg kommer til at gå helt hen. Kak. Ja, de er under. Ja, ikke lave lamp, ikke lave lamp. Kom. Kom op. Er det ikke vores vægt eller noget? Det er vores vægt. Har vi vægt på bagsiden? Det har vi ikke, vel? Kom. Vi har hele det her pis. Det gør han her også. Kan se, hvor meget vi har. Ja, men bare lige chill. Vi har lobbyen, det er bare vær klar, vi vil kunne crank over for Mavs af. Hvis vi kunne pulle den her vej. Der er masser. Vi skal lige bare... Kom. Jeg kommer. Ja, men jeg... Nice, Mavs. Jeg tror legit, vi laver 90's her, hvis den puller vores vej. 90's i mental, var 3 op til. Ja, kom. 100, de bouncer allerede. Ikke gør det. De havde bare 5 behind, de kunne lande på. Bare kom herover, jeg har startet sammen herfra. Der ligger mats her. Kom, bare tab fucking Mavs igen. Jeg kan ikke rigtig tabe nogen steder lige nu. Har jeg sådan, at jeg bare kan lave alt muligt, eller hvad? Nej, ikke mere. Jeg tror ikke, det er worth. Kom frem her. Så er det 2 ticks lige om. Fordi at det er lige indenfor, så kører vi bare på det. Vi har så mange mats, så bare bliv fremme. Jeg er cap for alt. Yep, same. Jeg har lidt bare ikke til nogen chancer. Jeg har lavet bims. Her. Nej, chill. Luk. Bare kom op. Jeg har dobbelt til højre. Se. Jeg har måske en her. Jeg ser lige. De gik væk fra det. Ja, der. Okay. Det er godt. Nej, jeg er ikke. Vi er her. Vi har brug for mats. Vi kan have brug for en ned mig. Ja, jeg ser dig. De ved. Kom væk. Hey, jeg står under. Sammen med mig. Jeg er i liv. Chris. Det er den vej. Jeg vil blive nødt til at gøre noget her. Jeg holder bare. Jeg går ud til venstre, måske. Ja, det er okay. Du kan prøve at starte der, bare. Ja, jeg vil nødt til at klappe os her for at holde mig selv liv. Ja, healer også. Det er godt, det her nu. Bare kom frem. Jeg har så mange mats. Jeg kan ikke få noget lag overhovedet. Jeg rører bare splash i kurs. Kom frem. Kom, please. Jeg kan skide virkelig der på mig. Kom den her vej, please. Jeg drømmer ned her. Bare lyt til mig. Ja, vi er på dig. Der er nogen herinde på to. Jeg er på dig, men jeg er et liv. Jeg ved godt. Her. Mig. Op højre. Jeg tror jeg har... På mig. Jeg ser det. Bare chill. Jeg prøver. Kan I splash? Op. Nice, kom længere frem. Kom op her. Kom op mig. Se her.
Spil lang, spil lang. Bare create. Ja, kom så bounce. Ja, ja. Jeg er død, jeg er død, jeg er død, holder. Ja, jeg holder. Jeg kører, jeg kører. Jeg er fucking good, jeg er fucking good her. Kom på mig. Du går, du skal bare ind. Kom her. Vi er så good her. Jeg prøver at droppe. Nej, jeg putter, jeg putter. Jeg skal på minus 40. Her, dropper. Bare kom ind. Stop, stop, stop. Jeg ser ja, jeg har ikke noget lag, vi har ikke noget lag. Kom med. Er I klar? Vi skal løbe sammen. Nej, men vi skal bare løbe sammen. Der er ikke noget lag. Hvor tabte de her? Jeg vil ikke have pop. Kom ud. Kom her over flash. Jeg ser dig. Jeg er på dig. Hold dig bare væk. Nej, han har dunken med. Bare spil placement. Gå herover. Nice. Nej, overhovedet ingen. Jo, jeg har masser. Jeg tog solen. Altså. Jeg ved ikke, hvad vej. Jeg skal please sige noget. Jeg var nokket. Ja, det var godt nok. De lander bare syd og... Jeg ved ikke, hvor ham det. Jeg har en. Jeg er nok en her. Nice. Nej, det har jeg ikke. Så er det ikke. Nej, jeg kan svømme væk måske. Jeg skal virkelig hjælpe her. De er to nede syd, men altså jeg er ikke... Ja, jeg er low. Jamen... Nå, vent op. Han prøver bare at søge Mads, ham der, han kommer ikke til at vide jer. Han kører bare rundt. Jeg tror, der er ikke ham der. De svømmer. Han er en smate. Ja, det er så I hvor den værste gør den selv. Så er det lige på den. Jamen, jeg sidder bare og ser, om de kan lave en fejl. Nej, de kommer der. Altså, fuck mig. Det her, det er fri. Yep. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Er du sikker? Yep. Jeg mener, der er nogen, der har ja. Jamen, det var dem, der var pladsen, der var. Ny zone, sådan er snart. Jeg tror ikke, der er nogen, der er nærmere. Har vi fik? Nej, jeg har splashes der. Ja, jeg har splashes. Vi kan ikke åbne på dem, eller hvad? Nej, bare chill. Bare vær klar. Jeg er fandme klar på at åbne på dem, hvis 130. 116. Jamen, vi skal nok overleve den her. Der kommer en masse her øst. 30. Vi skal holde folk for search nu. De bouncede ned under. Bare hold folk for search, hvis vi skal. Vi skal også sælge dem. Jeg bliver ramt igen. Nej, i minis. De bouncede her. Her. Bouncede herude. Hun er langt ude. Ja. Jeg har to minis. 30. Nice. 30, vi skal ind. Ja, vi kan rykke en bouncer herude fra. Det er rigtig fint. Okay, jeg gør det. Vi ligger der. Jeg kom ikke med den. Den blev ødelagt. Kom op. Jeg bliver nødt til at prøve selv at komme ind. Kig på mig. Ja, jeg kommer op. Der kommer nogen lige bag os i de spæne. Ja, svære. 30. Vi vil med spæne. Man er så meget til muligt. Der er kun én bounce. Ja, nå. De bouncer ud. Øst. Her. Se her. Spare. 30. Nej, jeg er ikke. Jeg er snipet. Jeg kan ikke se ham. Du skal rykke to splashes. Ja, Leon. Crack ham her. Crack. Jeg kan ikke åbne. Jeg kommer. Åbne bag. Please. Vi skal zone. Nice. Vi skal spæde igennem de her bødelser, så vi kan klemme det. Prøv måske at gå under, så. Her, Mads, tag det her. Du får 5-5-5 nu her. Og så er det virkelig vigtigt, bare good tap, okay? Mavs, vi skal holde lidt for search her til at starte med, okay? Ja, du kan sige, du lige her. Jeg har 40 ærs i kunden. Jeg har 28. Mavs, herude til højre, det er vores dobbelt. Det ved jeg. Det satte den med rigtigt. Jeg kan ikke. Mavs, vi prøver på et højre play her. Samme. Okay. Her. Jeg sidder og kigger på search, men... Her. Mavs. Mavs her. Kom mig. Search.
Ja, men det er sgu search, det her. Kom frem, kom frem, kom frem. Ja, spray dem her. Ja. Trade med dem her, hvis I vil. Jeg har ikke af jer. Vi er second high lige nu. Så dropper jeg lidt, hvis I er klar. Der er ingen, der fucking er fint nok. Der er ikke så mange at søge. Her! Med at spray det her! Det er wood! Eller ikke wood, det er stærk. Jeg har ingen af jer nu. Jeg er 0 af jer. Jeg skal bruge metal nu. Hallo, hvis I vil, jeg kommer. Endelig her! Lige der! Tag under, please. Tag her! Tag nu det her. Jeg har ikke noget. Min! Han slap ud. To! Nice. Det er fint. Løb fremad. Bare tap. Yep. Helt ned low. Fuck. Ikke tænk på search. Nice. Under os. I venstre side. Kom her! Jeg har ikke filmet, jeg har filmet mig selv. Stop ham! 100! Stop! Har I noget healing? Nej! Jeg ser dig, Mads. Jeg klæder mig. Ja, gør det! Vær klar her! På mig! Jeg bokser ind! Jeg har ikke noget af jer! Det er fint! Få finishet! Tag Madsen! Flop os også! Du vil kunne kaste mig frem med! Bager! To mand bager! Spænd! Jeg skal bare blive låst sammen. Hallo, kom. I fighter på os. Mavs, hun er floppers. Lige meget hvad, okay? Her, på mig. Der er to! Med sin højre, Mads! Nice. Go, fuck! Han du! Der er en mere! Kom væk fra det der! Jeg har så mange match! Top 5! Der er i den eneste duo! Der er ingen trives! Jeg gik over. Der er ingen trives, drenge. Vi vinder dem her. Chill. Jeg er på ham! Skid på ham, Mev! Kom! Ja, skid på ham! Jeg har ikke noget shield! NT! Han er et liv herude! Mev, styr med floppers! Fucking controller pick! Cash with en bøt! Du har den her! Der er en due på toppen! Crank up! Du har den! Skid på de børn her! Vi ved ikke, du er der! Kom igen. NT. Det er ja! Kan vi få en statement på det snipe der? Nice. Det var sådan den, og der er 0 af jer, dyt, og der er fucking ikke noget af. Det var headshot, hvis det er jul. Jeg ser det. Hold da kæft, en lotto mist. Jeg ved det ikke. Ej. Det er lige no-scopen for kvalden, dyt. VP, det er godt. VP.